Hej gutter, jeg hedder Frederikke Therese. Jeg er født i 1988. Jeg er storesøster til min lillebror, som er 3 år yngre end mig. Han er også min bedste ven og et af de 4 vigtigste mennesker i mit liv. De 3 andre vigtigste personer i mit liv, det er min mor, det er min far og det er min kæreste Joachim. Jeg hader at gøre mig klar til en ny dag, og jeg ville faktisk bare ønske, at jeg var ligeglad og bare tog noget tilfældigt på at gik ud af døren. Men alligevel så interesserer jeg mig usandsynligt meget for fed tøj og folk med rigtig god stil. Og jeg bruger med vilje ikke ordet mode, for det er som om det altid dikterer en skiftende stil, og det bryder jeg mig ikke om. Hvis du spørger min mor, så vil hun mene, at jeg er shopaholic. Hvis du spørger mig, så vil jeg mene, at jeg er ved at have styr på det. Jeg har nemlig boet på kun 20 kvadratmeter i over 3,5 år, og det har bare gjort, at jeg har stoppet med at købe fuldstændig unødvendige ting. Jeg er 100% et hundemenneske. Også et marsvin. Jeg er også et marsvin-menneske, faktisk. Jeg har haft 3 marsvin i mit liv. Det seneste havde jeg for 4 år siden, og han hed Bobby, men han er krasset af. Jeg elsker kaffe og drikker kaffe hver dag, men jeg glemmer tit at drikke kaffe i weekenderne, fordi der ikke er en maskine, der står og laver det til mig. Men når jeg husker det, så er Karat Instant faktisk min yndlings instant kaffe. Hvis det var muligt at leve af kage og pomfritter, så gjorde jeg det. Men jeg forsøger faktisk at fylde nogle rigtig sunde ting i min krop for tiden. Og lige nu der træner jeg 3 gange om ugen. Jeg drikker rigtig meget vand, og typisk er jeg rigtig store glas, for jeg orker ikke at gå op og fylde dem op igen og igen og igen. Jeg har været kæreste med Joachim i over 4 år, og jeg er fuldstændig forenet i min mave med tanken om, at jeg skal være sammen med ham resten af mit liv. Dog er jeg ikke typen, der drømmer om et bryllup, eller har drømt om det, eller om brudekjoler. Jeg synes faktisk, det er fuldstændig ikke til at overskue. Det siger mig ingenting. Ægteskab derimod, det synes jeg er noget af det smukkeste og mest hellige mellem 2 mennesker. Jeg har haft i hvert fald over 10 forskellige hårfarver i mit liv. Og jeg drømmer stadig om at have bestilt lilla hår for evigt. Jeg binge-watcher hair tutorials på Instagram og YouTube, som er speedet op. Det er det bedste i verden. Alligevel så laver jeg kun 2 forskellige frisyrer. Knold, knolde eller løst hår. Der er ingen tvivl om, at jeg går mere op i mit hår end i min makeup. Lige nu der har jeg også extensions i mit hår. Makeup det er stadig en stor gåde for mig, selvom jeg har gået med det i over 10 år. Jeg har også først for et halvt år siden købt mit første MAC-produkt. Og det er endnu færre måneder siden, at jeg har købt min første foundation børste, som by the way er spidser. Den film, jeg citerer ultimativt mest fra og har gjort hele mit liv og stadig gør, det er Anchorman. Jeg elsker de dage, hvor jeg ender med at fordybe mig så meget i en Instagram-profil eller på en YouTube-kanal, så jeg bare bliver så sucked ind, at jeg glemmer tid og sted. Fordi det er som om, når jeg bliver inspireret, så bliver jeg også, min energi bliver genopladt. Jeg vil kalde mig selv et kreativt menneske. Jeg har både tegnet meget i mit liv og malet meget i mit liv. Og så har jeg den alder, hvor at jeg også har taget en hel masse billeder med mit gamle digitalkamera og redigeret den på min computer i sådan et eller andet underligt Windows-program og lagt dem op på min MySpace-profil, for det var det, man havde inden Instagram og Facebook og alt det her var opfundet. Jeg elsker at sove. Og jeg kan faktisk stadig i en alder af 28 år snilt sove mere end 12 timer i streg. Jeg elsker at chille i min seng, og jeg elsker at se Netflix og browse Instagram og Tumblr og sende snaps på samme tid. Jeg har aldrig i mit liv brækket en knogle i min krop, men jeg bryder mig heller ikke om sådan noget adrenalin, adventure, sus i maven, bungee jump, karuseller og sådan, nej. Jeg har backpacket 3,5 måneder med min lillebror i Australien og New Zealand og Thailand og Malaysia. Men faktisk har jeg kun besøgt 14 ud af verdens 193 lande. Jeg er kæmpe Lord of the Rings og Star Wars fan, men på stående fod vil jeg ikke kunne nævne nogen stednavn derfra, for eksempel. Så det er slet ikke på den måde, jeg fangirler. Den ultimative bedste hobby, jeg har fået i mit liv, det er det her med at sidde og filme og redigere og lave historier og sådan noget og lægge herude på YouTube. Jeg elsker at sidde og nørde med Premiere Pro og hvad det kan og finde nye funktioner og sådan noget. Selvom jeg på den anden side er en mega stor idiot til teknik. Jeg har en kæmpe drøm om at komme til at eje enten et tiny house eller en van, der er bygget om, eller en autocamper, eller et eller andet, som bare er en lille bitte minimalistisk hule på hjul. Men det bunder nok også i, at jeg har det mega stramt over at skulle betale husleje. Jeg føler, det er penge ud af vinduet, selvom det selvfølgelig giver tag over hovedet og et sted, man kan opbevare sin egen del, men stadig. Jeg synger 20% af mine vågne timer.
Men jeg synger falsk, og jeg synger rigtig grimt. Og det bedste, jeg ved i hele verden, det er at få det andet menneske til at smile. Jeg håber, du synes, det er sjovt at lære lidt random facts om mig. Hvis der skulle være nogle af de her emner, du har lyst til at høre mere om, så skriv en kommentar nede i kommentarfeltet. Udover at du kan finde mig her på YouTube et par gange om ugen, så kan du også finde mig på Snapchat, der hedder jeg Frede Therese. Du kan også finde mig på Instagram, der hedder jeg Frederikke Therese. Og inden du smutter, så husk endelig at subscribe til mig lige hernede under og tryk på klokken, hvis du vil have en notifikation om min næste video. Ha' en helt fantastisk dag, gutter. Møs, high five!